besøg af Jesper i dag, så vi tager selvfølgelig og så følger op på det. Fordi i den, der ligger derinde, det her det er grupperne, som de ser ud nu, og har I noget, I vil opponere imod det, så må vi lige vende tilbage til det. Det skal altså ske snart. For jeg vil gerne have den her til at køre sådan rimelig fast fremover. I må selv styre tiden med det. Selve pdf'en ligger her, og det er sådan en rimelig stor og tung sag. Den omhandler de her forskellige ting, har informationsteknologi niveau F, informationsteknologi E, første del, arbejdsmiljø og materialeforståelse. Groft sagt går det ud på, at I skal etablere et webbureau. I skal få noget af en helt masse ting, hvad sker der med moms og med skat, og moms registreres, og alle de her, for nogens vedkommende lidt trivielle ting, og budgetter og sådan noget spændende noget. Så det skal vi have lavet på det her imaginære webbureau, vi nu skal til at lave. Og jeg vil meget gerne have, jeg kan ikke huske, om det fremgår af den her, at vi faktisk laver en hjemmeside til vores webbureau. Det selvfølgelig skal vi da lave det. Ikke? Det er jo ligesom noget, altså det skal ikke gå hen og så blive IT det hele og sådan noget, eller informationsteknologi, det hele. Så tag lige den der, kig i den, og læs, hvad der egentlig står i opgavebeskrivelsen. Find ud af at få lave en ansvarsfordeling inden for alt det, der står heri, og sørg nu for Guds skyld for, at det ikke kun én, der sidder og laver al informationsteknologien, en, der sidder og laver al programmering, og en, der sidder og laver alt designet. Det duer ikke. I er nødt til at ligesom skal omkring det hele, alle sammen i gruppen. Det forstår jeg også godt, ikke også? Ja. Så den her, som sagt, er nødt til at køre fra nu af frem sommerferien. Selvfølgelig skal den afleveres og fremlægges, den her. Nu vil jeg ikke gå det hele igennem, fordi jeg tror, Michael, hun står derude og tripper. Så kig lige på det, der ligger derinde. Der ligger en mappe, jeg lige nappede fra det andet hold, hvor der ligger en hel masse tilfiler i. Den skal jeg have ryddet op i. Det er en hel masse forskellige IT-prøver. Jeg skal have snakket med en informationsteknologi lærer, om vi kan få lov til at bare knalde den der sted for at aflevere de opgaver, og så få afsluttet den her informationsteknologi niveau F. Fordi dybest set, så ved I godt, hvad den går ud på. Så brug af Word og så noget. Så det skal vi have skovlet afsted. Så har jeg lagt meget noget, der hedder etablering. Der er en lille pdf fra Prosa omkring etablering af egen virksomhed. Så har der en mappe, der hedder 3D CAD Business. Der er nogle eksempler på en businessplan, og så en service agreement. Det er engelsk eller amerikansk rent faktisk. Men de giver egentlig meget godt indblik i for eksempel sådan en businessplan som den der. Og det er jo et stykke papir, man skal ned og vise i banken, hvis man gerne vil låne nogle penge til at starte sin egen virksomhed op. Og der må man også meget gerne få lavet sådan en virksomhedsplan, eller businessplan, som hedder. Hvad hedder det? Forretningsplan, tror jeg, på dansk. Så man går ned og vise i banken. Det er sådan, at man skal have fundet et kundesegment og sådan noget halvøjne der. Og det virker lidt kedeligt, og så I kan finde informationer om det ude på nettet. Må jeg gå og snakke med mig? Nej, jeg forstod opgaver. Nej. Ikke engang her for Dennis. Kenneth, du kommer ind og senere. Du har noget på det, ikke? Mand. Hold kæft, mand. Tænk sig det hele, faldt i hakker alligevel. Og jeg kunne få folk til at lave et eller andet. Mandag hvad? På mandag. Nu på mandag? Yes. For helvede. Jamen, der skal ske noget, når jeg først kommer i gang. Men det der tværfaglige projekt, der bliver vi smidt ud sammen med nogle andre. I bliver delt op i grupper. I bliver delt op i grupper med mediegrafikere og trykkere. Og der kommer til at sidde 2 herindefra, og 2 trykkere og 2 mediegrafikere, det ved jeg ikke. Men I bliver i hvert fald blandet. Det er jo simpelthen det der hele humlen med det. Ligesom vi så med Halloween-projektet, så kommer vi til at lave sådan et stort samlet projekt. Det kommer højst sandsynligt til at handle om karneval. Planlæggende af det startede egentlig i går. Og jeg har ikke været med i det. Det er jo fantastisk. Der har været det der sygdom i familien. Så jeg har ikke fået kigget på det. Det er skabt. Så hvordan overledes og hvornår I bliver delt op og sådan noget, det tør jeg ikke at sige. Men jeg håber, at der er nogen, der har styr på et eller andet, fordi det vil være staten på mandag. Jo. Og så højst sandsynligt helt frem til karnevalets afslutning. Men det er jo ikke selv, at de gode, vi kender jo ikke. Nej, men det er jo så også det, der ligesom er lidt i det. Altså, I så også kommer til at arbejde sammen med andre mennesker, der vi jo sidder med. Og tror mig, man lærer også noget. Men det er faktisk noget, det er det trykkere laver. Det er derfor, de snakker om 300 dpi, de her trykker. Nå, det er fordi, at de skal trykke. Jeg ved ikke om, at både trykker. Ja. Men der er mange, og så ser de bare i deres egen lille verden, og sådan noget, og laver hjemmesider og sådan noget. Så kommer ud og sidde i et webbureau for eksempel. Og der kan man også bruge nogle af den erfaring, man får her i nu, til at få afsluttet det der webbureau. Jeg tror, det bliver en god løsning. Men det kommer til at handle om karneval, kostymer. Yes. Så i dag
I morgen vil jeg meget gerne have, at vi fik afsluttet Ryan og Ulrik, eller ikke afsluttet jer, men de i hvert fald fik afleveret jeres setup af jeres visuelle kommunikation sat op i SPX med CSS. Kenneth, du får store problemer med den der spørgsmål, om vi skal finde ud af noget andet med den der boks, der udvider sig på teksten. Jeg ved det ikke, fordi vi er nødt til at tage en beslutning nu, for jeg vil meget gerne have en afslutning i morgen. I har fået udleveret den der webduode i dag. Vi kan godt printe dem, og så er det en rimelig tung sag at printe. Indtil videre, så nap den lige derude. Det I skal bruge ude for fællesdrevet derude. Specielt den der egen virksomhed, den er egentlig meget god, den der. Jeg vil gerne have en kopi af det der. Du vil gerne have en print af den, så ser jeg ikke, at jeg kan nå at få printet noget af skrammen. Ja, det der... Den ligger under den aktivitet, der hedder 05 etablering af webbureau. Der er også en hustillæst, og jeg har ikke fået gennemgået alt det her endnu, og det burde jeg have gjort. Det er noget, jeg har stjålet med arme og ben fra tidligere. Og der ligger noget, der hedder vis-funktion der, et Excel-halløj der. Hvad er det? Det ved jeg egentlig ikke. Jeg kan ikke finde mine briller på. Det er der. Hvad er det en mand? Hvis jeg kigger på noget Excel også, det er så mærkeligt. Nå ja, overarbejdstimer. Hvis man så har, hvad sker der så, hvis man skal 5 timer der? Eller, hvor fanden er det? 5? Så ryger man ned på 750, og så har man minus. Okay, det er sådan en Excel-regneark, der er nogen, der har været så flinke at lave, og lade ligge derude, hvor man selv har noget autocorrection her, noget, hvad hedder det, formler og sådan noget. Så nogle Excel-regneark på formler, det er altid så er der også og jeg har faktisk lavet en på et tidspunkt udregning af skat, momsregnskab, yes, den der, det er en tidligere en, som har indkøbsmoms, og den er så lidt speciel, den der, det er sådan noget med til kunstnere og sådan noget, der skal man ikke betale rigtig moms. Jeg er ikke på at køre den helt op. Helt op ud fra, der står noget op. Der står noget? Ja, det er zoomingen. Nej, jeg kører... Er det ikke skrollet lidt med, eller hvad? Jo. Ja, jeg ved ikke, om man kan bruge den der, fordi det er lidt specielt, det er noget med, at man betaler 20% af en femtedel, og sådan noget, fordi kunstnere er lidt specielt, fordi de laver ting, hvor der allerede er betalt moms en gang. Stenhåber og sådan noget. Ja, også betalt slet ikke moms, så skal man allerede nogle bruge eksempel. Men så kommer vi også til at kigge på. Så vi kommer til at arbejde en hel masse med Excel, og kommer til at skrive en hel masse i Word, kommer til at lave businessplan, og vi kommer til at arbejde med arbejdsmiljø. Vi får afsluttet den læringsaktivitet, der hedder informationsteknologi. Hvad er det for en webside? Connect Danmark. Så der er altså en hel masse materialer, som jeg vil bede om, i hvert fald bare lige at kigge på her indledningsvis. Så vi kan få afsluttet, ikke få afsluttet. Og som sagt, den her Tavikat, det er en amerikansk en, man kan faktisk godt bruge det. Det her Service Agreement, et eksempel på en kundeaftale, hvor man, og det er så selvfølgelig for de fleste gange laver man sådan en her, man skal lave sådan en helst, når man indgår en aftale omkring et job, hvor alt er beskrevet ned i allermindste detalje, og det skal det, medmindre man kender kunden rigtig, rigtig godt. Og hvis man gør det, så laver man det bare, så sætter man regning, og så får man pengene. Og hvis der skal laves noget om, så får man også penge for det. Men man risikerer altså, hvis ikke man laver sådan noget som det her, at man kommer til at, jamen det aftalte vi, og jeg skal da også lige kunne, jamen kan du ikke huske, og så skal jeg også kunne, og lige pludselig, jamen det bliver ikke bedre med menuen dernede, så kommer man til at sidde og arbejde gratis. Og det gider man ikke, så sjovt er det heller. Så få lavet, kig på dem her, se hvad pokker er, sådan en service agreement, der hedder dansk kundeaftale. Hvad hedder sådan en kontrakt, et eller andet, hvad hedder det dansk? Service agreement. Det hedder vel bare en... Det er en kundeaftale. Jeg gør det ikke det? Og så forretningsplanen, som er den, der hedder businessplan. På engelsk. Huske liste, forside, indholdstegn, adresse, liste, anvendelse, words, art. Det her, det er sådan noget, words-kram. Det kan I godt finde ud af. Nu er der i hvert fald en middagspause. Jeg skal også snakke med Lars, han er inde, og så skal jeg kende. Hej, Henrik. Hej. Hvad er så, Kenneth? Hvad laver du? Jeg tester dig. Hvorfor tester du?